filter. Uden filter, familien. Vi er her langt væk fra København, i et sindssygt sommerhus, sammen med Roland Møller. Han sagde direkte, hallo min ven, glem det der intro og sådan noget, tag direkte boksehandskerne på og begynder at bokse. Så vi går bare direkte til sagen, vi glæder os til at snakke med ham, Kamal er allerede i gang, sammen med Dulfi. Prøv at se mig, Roland, mand. Sidst jeg så ham, spiller han over for The Rock. Ved I, hvem The Rock er? Vi ses, mand. Okay, meget dig, Roland. Behøver vi ikke, Kamal. Ja, det skal være op af et eller andet, ikke? Spiller. Kom nu. Grækenland. Hvordan vil vi det rigtigt? Det er det. Det er det. Fedt. Fuck. Og det er mig igen. Ja. Fuck det. Kom. Den kunne jeg også tage i Brasilien. Ja, du får en, Roland. Nej, Sydafrika! Det er min tur. Fuck, mand. Giv mig et. Indien. Det er Guinea, er det? Nej, det er Guinea, nej. Din tur, Roland. Jeg så det. Er det det? Nej, jeg ved det. Uganda! Det er min tur, kom. Fuck, Kroatien! Spanien, Roland! Ja, den er færdig. Kamal, du får lov til at komme i maven. Hunger, mand, alt du kan. Men altså bare sådan der? Alt du kan. Bro. Lige her, alt du kan. Lige her. Jeg bare ikke kommer ind. Ja, okay, fint. Men hvorfor, bror? Der skal ikke noget ud over efter. Vi er cool. Okay, godt. En gang til. Hvad sagde du om min mor? Jo. Prøv lige at kigge over, Allah. Det er derfor, jeg gerne vil lave film. Så prøv at kigge. Han har stået over for The Rock. Han har stået over for Rami Malek. Han har stået over for... Hvad fanden hedder han nu? Ham der hedder... I will find you. And when I find you... Ham der... Liam Neeson hedder han. Liam Neeson, ja. Liam Neeson. Så vi skal alle mulige, eller vi skal alle mulige. Og hvad spiller vi om? Taberen skal have et hug i maven. Og vi er på hold sammen, så det er 2 hug jo. Nej. Vi tager dem med pandebånd. Det skal jeg også. Du får en makker, tag Jan med. Jan! Er det Poul? Det er min makker. Nej, du er makker. Taberne får et hug i maven. Nej, Rune, du har allerede givet mig en. Man skal afslutte i modsat hjørne, og sådan der. Ej, bare det nemmeste. Så tager det hele aften. Vi er jo ikke professionelle. Nu tager det hele natten. Vi har det hele? Ja, vi har pandebånd. Skal du se her. Der er lidt Tom Cruise over dig. Er du skildret? Se den her. Hvor lang tid tager det der, bror? Kom nu. Hvorfor ryster du? Jo, det er jo. Nej, i helt. Det sagde ikke, mand. Jo, du gjorde. Han sagde det 2-3 gange. Vil du høre en hemmelighed? Jeg er fucking råden til det her. Nej. Kan du ikke komme? Du kører på dem. Ej, her! Nej, det makker. Er du klar, Poul? Kom, du spiller op i maven. Skal jeg lige tage den sidste? Jeg gør det. Sidste. Vi kan godt begynde at spille op. Min mave kan slet ikke klar til den der hukkelse. Wow, man! Jeg ville kunne stå ind i natten lige så dårligt, eller det. Jeg vidste ikke, han var så god for det. Hug. Ja! Men Du er så sød, så jeg står. Hey! 2 sekunder! Så bare herovre. Nej, det er partner. Kom herover. Kom herover. Jeg er partner. Ja! Fuck, mand. Ja. Venstre eller højre? Hvad slår du? Eller vis.
Okay. 1, 2, 3. Nej, 1. Han skrev, at vi skulle tage badeshorts med, og jeg har fuld sus, så jeg ved ikke, hvad der skal ske. Du badeshorts med, fordi I skal have en vikingdåb. En viking. En vikingdåb. En vikingdåb? En vikingdåb. Hvad vil det sige? Vi skal simpelthen indvies i vikingklanen i dag. Sindssygt. Det bliver sindssygt. Jeg glemmer til at se mit består. Så der kan godt lide alt det der vikingfilm og sådan noget. Ja, Vikings. Så jeg se her håndklæde. Men det er i poolen. Roland, er det ikke i poolen? Nej, det er ikke en pool. Er det ikke en pool? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Griner. Er det overhovedet sundt, mand? Hvad? Ja, det er fantastisk. 3 gange om ugen? Blodcirkulationen bruger alt fedt og kalk i din blodåre. Det bliver renset væk. Jeg har altid sagt, jeg kan rigtig gerne vil lave det der live. Vi skal have med her. Men jeg har ombestemt mig. Vi tur i havet. Jeg tror bare, jeg gerne vil bo der, hvor jeg får spise min mors manan. Manama. Soda, hvad hedder det? Soda og brinzo fasolja, ris, dolma. Det er bare det liv, jeg vil leve. Er det ikke dejligt, Roland, at være lidt hjemme nogle gange? Jo, det er det. Ja, ikke? Det er det. Og så når man er hjemme, så keder man sig lidt, så kommer man ud, og så kommer man hjem igen, så hygger man sig mere, når man er hjemme. Ja. Så bare rart at komme lidt væk også. Jeg synes, Det er fedest at være i Danmark. Det er det. du var jo i England i fucking lang tid. Det er fucking år, mand. Et år? Kan du skrue lidt ned? Ja, lad mig skrue ned. Du var i England et år? Ja, under coronaen, det var det helvede. Jeg havde ikke noget ferie eller noget. Jeg fik 14 dages ferie, men så skulle jeg sætte 10 dage i karantæne. Det var helt åndssvagt. Jeg blev testet hver dag. Det er sådan nogle store telte, de satte op, og skulle gå igennem og tage en temperatur, og så kan du gå ind og blive podet. Og når man er fridag, så kommer de sådan en ambulance med sådan nogle dragter på og poder dig. Ja. De er helt hysteriske med det, altså. Okay, vildt. Det er så også sådan, når de ringer nu, ikke, så jeg hader den fucking vaccine, men jeg bliver nødt til at tage den, for det første de spørger om det, om jeg er vaccineret. Og så spørger de, om jeg har tid. Den er sindssygt lige nu i verden. Jeg tror, de brugte... De havde et budget på $500 millioner, så de brugte 20%, det er $100 millioner på coronatest. Altså, jeg er også bare en vare for en handelsvare eller andet sted. Jeg er forsikret i hoved og røven med alt. Og man næsten ikke gå nogen steder, sådan mellem linjerne stod også, jeg måtte helst ikke gå ud under helt min fritid heller. Jeg så dig tit op, og jeg ved ikke, om det var op på et tag eller et eller andet, hvor du trænede meget, sippede meget. Jeg havde en fed lejlighed over. Ja. 350 kvadratmeter med 2%. Luksus. Men hvad fanden skal man bruge den til, hvis man ikke kan gå ud, mand? Det er drengene over. Nå ja, det er rigtigt. Det der, jeg er hele tiden nogen boende. Ja. Var det Fred besøgte dig? Fred var over besøg. Ja. Jeg var også værge for en, jeg har set i spil med. Ja. En, vi kalder Onkel. Ja. Han havde de sidste 10 dage hos mig. Ja. Og design under, så boede han hos mig. Okay, vildt. Der var alle mulige ude af en hele tiden. Ja. Det var meget hyggeligt. Fedt. Men jeg er faktisk rigtig glad for, at du siger, Roland, at Danmark er det fedeste. For jeg har altid sagt det, og du er en mand, der har været mange steder hen. Men i sidste ende, så er Danmark det fedeste sted, ikke? Det er det, og specielt om sommeren. Altså, der er Danmark helt unik, ikke? Når jeg fortæller ud i verden, at jeg kommer fra København, og vi kan svømme ind i havnen, så kigger de på mig, de tror, jeg lyver. Så det er rigtigt, hvad snakker jeg om? Altså, det er der ikke nogen andre storbyer, der har jo. Ja. Så der er det ret specielt. Og så også bare når sommeren, ikke? Det er mere friskt og luftigt her. Ja. Mange af de steder, hvor man tager ind, Spanien bare, ikke? Der er fucking, der er jo, når det er varmt, så kan man jo næsten ikke lave noget. Ja, det er præcis. Så jeg foretrækker klart at være i Danmark om sommeren. Og så arbejde ude om vinteren. Det er det bedste. Ja. Til ude om vinteren, og så være hjemme om sommeren. Kender de overhovedet Danmark, når du spørger, når nogen er der? Der er ikke så meget til det jo. Så spiller jeg på det jo. Jeg lyver helt vildt nogle gange. Hvad fuck siger du? Pipper den op. Pipper den op, Du ikke? pipper den fuldstændig af. Ja, altså for eksempel så, så spørger de, kan du svømme og kan du dykke og alle sådan nogle ting. Så spørger de, kan du kampsport? Så ja, det kan jeg. Ja. Så hvad kan du? Så jeg kan noget det her hjemme. Og det er vikingstil. Ja. Der er ikke nogen, der ved, hvordan de gjorde det. De har bare hørt om det, ikke? Det Og så halv svær, halv brydning. Så siger jeg bare, det er jeg ekspert i. Vildt nok. Fordi hvis jeg nu sagde, at jeg var ninja, så skulle jeg konkurrere mod 10.000 ninja. Kung fu, 10.000 kung fu. Men her er det bare mig. Så lyver jeg. Altså, de køber den. Fedt nok, han kan en anden stil, om jeg har til det med. Det gælder om at bruge en bagdel til en fordel. Det gør jeg med alt. Og de er meget nysgerrige på Danmark, ikke? De hører, at vi er verdens lykkeligste folk, så vi er også dem, der spiser flest lykkepiller. Griner. Fedt, mand.
Nå, boys. Nu er det Ja. snart tid til vikingdåb. Shit, man. Du gør mig nervøs. Let's get it. Hele spørgsmålet med det her, ikke? Ja. Det andet går vi ned, det er fucking koldt. Og I kommer til at sådan... Vi kan ikke trække vejret. Ja. Når vi går derud, så gælder det om for at styre på sit vejrtrækning. Tag kontrol over det. Tænk på, at du dør ikke af det. På et tidspunkt så gør det lidt ondt i fødderne, fordi det er koldt. Tag kontrol over det. Når vi har kontrol over, så går vi under med hovedet. Bliver ned en gang, kommer op igen. Tager kontrol over vejrtrækning. Går ned en gang til, bliver ned. Og så alle jeres dårlige tanker, der bliver ned i vandet, når I kommer op. Så I er Viking baptized. Yes! Så I er mennesker. Yes! Wow! Umar, ring lige til min mor. Og så sige de ting, hvor jeg er, hvis jeg krasser. Uden filter. Jeg skulle lave en overskrift derhjemme i går. Jeg skulle sende den til Hav. Vi skulle lave vores research. Det var en heavy hitter. Vel lidt, folk vi starter, jeg er kæmpe fan, bror. Det skulle du bare lige vide. Kæmpe fan også. Og så går overskriften, altså overskriften vil være fra Habbes til Hollywood. Habbes. Det bliver du nødt til at forklare. Habbes er det nye, for den nye moderne er fængsel. Okay. Det nye ord. Man kalder det Habbes. Hvorfor? Habbes. Jeg tror bare, det er et ord, folk har fundet på, i stedet for at sige fængsel. Og bror, du lige kommet ud af Habbes? Ja, bror, du får Habbes for det her. Men hvad er meningen bag? Yeah. Jeg tror nu, hvor folk lavede sådan nogle kodeord, Okay. så andre ikke skulle forstå det. Dem, der propper der i Habbes, så fandt man bare på ord, og tænkte man, ved du, vi tager også fængsel med. Du bliver Habbes. Ja. Du bliver Habbes af det politi. Roland, hvorfor er vi her i dag? Det er fordi, jeg har lejet et sommerhus, hvor jeg chiller lidt og forbereder mig til min næste opgave. Og så fylder jeg over en fødselsdag her lige om lidt, så har jeg inviteret folk til at komme drøsende ind i løbet af ugen. Som I kan se, så render der folk rundt omkring, og så tænker jeg, det kunne være hyggeligt at få jer op også. Og få jer indviet lidt. Vi kom jo også ud, Roland, og det første vi ser, det er bare dig store ship. Og boksehandsker og sådan noget. Ja. Motionerer du mig? Fordi bror, en ting jeg vil sige, jeg vil have den der body, når jeg er deroppe af. Hvornår er det deroppe af? Her, der er 35-34. Nå, okay. Søde. Men altså, Hvor gammel er I egentlig? Ja? Hvor gammel er I? 26. Jeg er 26. Jeg er 8 dage ældre end dig. Nu Jeg er 8 dage ældre end dig, hvorfor er jeg ikke det? Okay. Så er vi mentalt på samme stadie. Ja. Motionerer du meget, Roland? Er det sådan en ting, du går op i? Det bliver jeg nødt til. Det bliver jeg nødt til, når man er prostitueret. Altså, jeg sælger jo min krop, så jeg bliver nødt til at holde en vis form. Så det er også bare godt mentalt. Jeg gør det også for den mentale helbred, altså at holde sig i form. Ja. Det har jeg altid gjort. Så det jeg kan godt lide det, men det går op og ned, frem og tilbage ud af den. Jeg har faktisk taget lidt på her på det sidste. Jeg har haft en god sommer. Eller sommer det er det ikke nu, men jeg har haft nogle gode måneder. Ja. Hørte jeg rigtigt? Du sagde, at jeg er prostitueret. Og så kørte den bare. Han kører bare videre ligesom. Jeg ved, hvad han mener. Altså, Han ved godt, hvad jeg mener. ja, jeg ved godt, hvad han mener. Jeg tror også, jeg ved, hvad jeg mener. Ja, Men men som skuespiller, så sælger man er jo et produkt, og man er jo en vare, man sælger sig selv og sin krop. Ikke? Det er også sådan, hvis de ser nogle billeder af mig, hvor jeg er i god form, og jeg så møder op på sættet og kvapsæt, det duer jo ikke jo. Det svarer til, hvis du ringer efter en escortpige, og så kommer der 2 polakker og tænker, hvad fanden, det skulle da ikke det. Det har I prøvet, ikke? Har du shabab snart prøvet det? Hvor folk er sådan der, it's not you on this picture. But baby, I told you. Det er bare noget, jeg har hørt. Ja. Roland, lad os lige tage den lidt tilbage fra 2000. 2000, 2001, 2002. Hvad gik du rundt og lavede der? Kan du huske det? Ja, det kan jeg godt. Der har jeg lige besluttet mig for, at jeg skulle ændre mit liv. Så der gik rundt i sådan en gråzone og vidste ikke, hvad jeg skulle. Og så var jeg så heldig, at en af mine gamle venner, Jokeren, han startede et pladeselskab, der hed Flamingo Records. Og der fik jeg mit første arbejde. Jeg hører, du godt kan lige sige, jeg bare arbejder. Ja, Der fik jeg mit første job, hvor jeg blev ansat som en slags A&R. Fik jeg kontor henne bagved.
der mødte jeg også min agent i dag, Ulrik, vi lavede et håndslag dengang, og det kører vi stadigvæk på den dag, men der skulle jeg møde ind om morgenen. Han sagde, kan du møde om morgenen? Så siger jeg, det kan jeg godt. Okay, så møder du en halv time før os andre, og så skal du lave kaffe og skære frugt. Og det gjorde jeg, og det satte jeg en stor ære i faktisk, så jeg mødte før alle de andre morgen. Det var mit første rigtige arbejde. Var det den dag, hvor du sådan der, det gik op for dig, okay, nu har jeg taget en ny beslutning i mit liv? Ja, for det var første gang, der var nogen, der ligesom rakte hånden ud til mig og tog mig seriøst og gav mig muligheden for at komme ind i en anden verden, hvis man kan kalde det sådan, ikke? Ja. Så den chance, den greb jeg. Så du arbejder med musik? Vi arbejder med musik til at starte med. Jeg spiller også alle instrumenter. Jeg er gammel rapper. Altså, jeg er Okay. flismester i Electric Boogie i 1983. Shit! Det er så true story. Ja, jeg elsker at sige det. Men det er rigtigt. Ja. Men det er sjovt, når jeg tænker over alt det, jeg har rendt og lavet i mine unge år, har jo egentlig forberedt mig til det, jeg laver nu. Altså, i kraft af, at jeg danser breakdance og sådan nogle ting, så har jeg jo forstand på koreografi og sådan nogle ting, og det bruger man jo i scenerne. Jeg maler graffiti, så jeg forstår, hvordan man bygger billeder op, jeg forstår, hvad instruktøren vil med et billede, det brugte jeg mit graffiti til. Og når jeg rapper, så har jeg en fornemmelse af timing, rytme og flow og levering, og det skal du lave, når du laver dine linjer. Så uden at jeg har tænkt over det, så har jeg jo egentlig gået og forberedt mig til at blive skuespiller. Men det har aldrig været min drøm. Altså, det var også lidt mere tilfældighed, jeg havnede i det, ikke? Fordi når jeg var i spil, så tog jeg været ordblind, og jeg staver stadigvæk af helvede til, men jeg læser ret godt nu. Og så tog jeg min 10. klasse, den og øvede mig i at skrive. Og så skrev jeg, til dels så skrev jeg raps, men så begyndte jeg også at skrive små historier om ting, jeg så. Og det blev sådan en håndskrevne noter, som man næsten ikke kan finde ud af at læse, du ved. Men det var de noter, som der blev til min første film R. Der var Tobias Lindholm, som fik ideen at lave en fængselsfilm i Horsens Statsfængsel, fordi det var blevet tømt for fanger, de har købt på dispensation i mange år. Og så, da de tømte for fanger, så stod der en kulisse der, man ikke kan købe for penge. Altså at bygge sådan en ting, det kan man ikke. Altså, trinene, dørene, væggene fortæller en historie, de er blevet slidt igennem hundredvis af år, ikke? Så han spurgte, om der var nogen, der havde noget erfaring med det fængsel, og der har jeg jo selvfølgelig siddet på gang. Og så gav jeg ham de der noter, og det blev så til sidst til manuskriptet R. Så det var sådan ligesom starten til det, ikke? Og så, Det var tilfældigheden? Ja, det var det. Og til at starte med skulle jeg ikke være med, så skulle jeg bare hjælpe med en casting. Og så satte jeg inde og ved siden af instruktøren, der var 2 instruktører, så kom der skuespillere ind, og så skulle jeg sådan spille op imod dem, så skulle jeg sådan lege fange, ikke, du ved. Og det var også det, jeg mødte Pili Asbæk første gang, han kom jo ind. Ja. Og satte sig og sagde, ja, hej, jeg vil gerne spille fange. Så sagde jeg, så skal du ikke sidde sådan der, nå, okay. Men han endte jo så op med at få hovedrollen i filmen, og han har så også haft en stor karriere derfra, ikke? Og der vi var, altså Tobias Lindholm, Michael Nora, jeg og Pili Asbæk og Dulfi, som jeg jo så også mødte dengang og blev min gode homie. Ja. Vi har alle sammen startet det samme sted. Ja. Med den ene film der, som var en lille bitte film til 5 millioner kroner, og jeg kan huske, at der var nogen, der var meget imod, at vi laver det meget utraditionelt. Vi slår hovedkarakteren ihjel 2-3 ind i filmen, og det må man ikke, det lærer man på manuskriptskolen, det kan man ikke gøre, ikke? Men den kørte de med, den chance, og det viser sig så at være en succes, jo. Roland, nu siger du med mål. Er der mange regler i sådan at lave en film? Ligesom nu siger du, et slå hovedkarakteren ihjel. Ja, det er der. Der er mange sådan, der er forskellige formler, man kan bruge til at lave filmer. Der er også lidt for, hvad genre du gerne vil lave, og hvordan man optager den. Og der er altid nogle regler, nogle dogmer, man skal holde sig til. Og jeg kan huske, at vi fandt hurtigt en dogme, der hed reality rules. Altså forstået på den måde, at i stedet for, at vi skulle sætte os ned og opfinde en dyb tallerken, så den er opfundet, ikke? Så opfundet vi bare noget suppe, vi kunne putte i den. Altså vi gik ud og researchede, så jeg blev også brugt som sådan et reality check. Ikke? Så, hvad gør man, når man er ny i et fængsel, når man kommer ind i en fængselsgruppe? Hvordan begærer man sig det? Ikke? Så brugte vi ting, der var sket i virkeligheden, frem for at vi satte og opfandt ting. Det gjorde den sådan mere realistisk. Så der lavede vi sådan en dogmeregel, der hedder reality rules. Altså hellere finde noget i virkeligheden, for i virkeligheden overgår nogle gange fantasien. Folk er meget vildere i livet, end man kan sætte og komme op med fantasi, tror jeg. Ikke? Da du så optog R, og de sagde, at du skulle være med, hvordan havde du det? Hvad tænkte du? Du går fra at skrive sådan nogle blogge til du afleverer det. Men jeg var ikke, nu skal du tænke på, det meste af mit liv har jeg prøvet at undgå kameraer på politiet, ikke? Så jeg var lidt kamerasky. Jeg har prøvet at blive overvåget og sådan nogle ting. Men er det ikke fordi, du begynder alt det, du... Jo, men altså, det var rigtig, rigtig svært for mig at stille mig op foran kameraet, og jeg synes også, altså, det har jeg stadigvæk lidt svært ved at se mig selv i dag. Og så fordi jeg snakker her fynsk, det kunne jeg heller ikke tage seriøst. Så jeg var sådan lidt, jeg var ikke helt
Det var en stor udfordring for mig, at skulle stille mig op og ligesom lægge forfængeligheden væk, ikke, du ved, og så stole på instruktøren og hvad han så og hvad han sagde. Fordi jeg så mig selv anderledes. Det tror jeg, vi alle sammen gør. Ja. Altså, vi kigger på os selv anderledes, vi ser nogle andre ting med os selv. Ser du de film, du har lavet færdig, når du har lavet dem færdig? Ser du? Ja, det gør jeg. Det gør du? Jeg ser dem lige, når de bliver lavet færdige, ikke? Men, der er sådan, men jeg sætter mig ikke ned og ser dem for underholdning. Der er nogen, der siger, skal vi ikke sætte os ned og se en lille film? Så nej, det skal vi ikke. Lad os se noget andet. Men jeg ser dem jo selvfølgelig for at også til dels kunne svare på spørgsmål fra journalister og se, hvad det færdige produkt er. Fordi når jeg siger, der er 3 film, ikke? Der er manuskriptet, og så er der indspilning, og så er der den færdige klippet. Og det er som regel aldrig det samme. Så det er meget spændende nogle gange at se, hvad det kan blive til. Altså, en af de film, der har gjort rigtig meget for mig, var Under Sandet. Da jeg læste manuskriptet, det kunne jeg ikke forudsige, at det blev sådan en god film. Fordi for mig var det bare nogen, der gik rundt ned på en strand med nogle drenge. Så der kan ske meget i sådan en proces. Altså. Det er sådan nogle trin, man går igennem, hvor der kan ske rigtig mange ting. Jeg læser også rigtig mange dårlige manuskripter. Og det er fucking tungt, altså. Specielt når man har svært ved at læse, ikke? Men dårlige manuskripter kan godt blive til en god film. Okay. Det sker tit, faktisk. Er du god til at huske, Roland? Det er blevet. Det var du ikke snart. Nej, det var jeg sgu ikke. Jeg kunne Der var mange gange, hvor de sagde, cut! Om igen! Ja, det har jeg også prøvet, hvor man lige pludselig blækker op. Men i starten der kunne jeg dog nok huske 2 linjer, altså, som de var skrevet. Men nu er jeg oppe på en 4 sider, det kan jeg huske. Altså hjernen, den er en muskel, som man kan træne. Jo mere du øver, jo... Men kan man for eksempel, lad os nu sige, at nu siger det, i den her situation skal du sige sådan her. Men hvis du så siger det på en anden måde, men du ved, konklusionen er stadig det samme. Du ved, udfaldet er stadig det samme. Ja. Er der ikke en mulighed for, at instruktøren siger, hvor du vil gå, mand? Det var faktisk meget federe, det der. Det kommer an på, hvilken instruktør du arbejder med. Okay. Altså, der er nogle instruktører, som der er nogen, der er meget nazi med det, de laver, ikke? Hvor du skal følge ved et punktum og komma og holde de pauser, de har skrevet. Og det bliver som regel rigtig godt, fordi så spiller du op for hjernen af. Det bedste, det sker, når det kommer fra maven af. Ja. Det kan publikum også mærke. Og der er sådan en som Tobias Lindholm, han siger altid, hver en scene har et plot, og det er et spørgsmål om at komme fra A til B. Og nogle gange så skriver han ikke engang linjerne, og siger, hvad vil du gøre i den her situation? Og så går man ind, og så giver man et bud, og siger, okay, det var ikke så godt, men det er rigtig godt, brug det, og så prøv at gøre sådan. Det er jo meget federe, og så det er 100% de fedeste scener, man laver, hvis du spørger mig. Ja. Og have en instruktør, der ser, at skuespilleren har en gave og kan byde ind med noget, det bliver helt klart det bedste. I frem for, at man bare skal fremføre slavisk, hvad der står i et manuskript. Det kan godt blive meget stakeret og robotagtigt. Hvor lang tid tager det for en proces? Du stikker af her om lidt til... Det må du ikke til Atlanta. sige. Jo, må jeg sige. Jo. Du stikker af. Og hvor lang tid er du så væk? Ja, den her gang er jeg væk 2 måneder. Så det er ikke så lang tid. Roland, er det ikke irriterende hele tiden smut frem, tilbage, frem? Jeg har siddet, altså... Mig og Kamal, vi prøvede bare at have en roadtrip i Danmark. Jeg var ved at græde, mand. Det var i Danmark. Nej, men jeg tror egentlig, jeg har altid fungeret godt sådan. Altså, det var også... jeg har altid været sådan lidt nomadagtig. Jeg kan godt lide en god udfordring. Jeg kommer hurtigt til at kede mig. Så jeg tror, jeg er bygget til at komme nyt sted hen hele tiden. Det er også, at da jeg gik i skole, gik jeg også på mange forskellige skoler, og i fængslet blev jeg altid flyttet, fordi jeg klagede, så fængselsinspektøren han blev træt af mig, så blev jeg flyttet. Så jeg er så lidt vant til at være den nye dreng i klassen. Ja. Og det er jeg også, når jeg rejser ud i verden, ikke så er den nye dreng i klassen, men jeg befinder mig egentlig meget godt i den situation. Bedre end andre har jeg set og erfaret. Inden du stikker af, du har et møde. Med Hollywood. Du har et møde med Hollywood. Jeg må lige sige, Shabab, det er med Hollywood. Har du nogensinde tænkt for 20 år siden, at du vil stå over for The Rock, Charlie Hunnam, Rami Malek, Liam Neeson, da du var inde i din celle, og du skulle blive rykket rundt? Nej, det er ikke. Har du nogensinde forestillet dig, at du skulle faktisk lave de film med dem? Nej, det har jeg bestemt ikke. Det er bestemt ikke. Det er ret vildt. Det er jo helt sygt, mand. Ja, det er sgu ret vildt. Når jeg zoomer ud og kigger på det nogle gange, så tænker jeg, det er vildt nok. Men når man er i det, så er de jo mennesker ligesom alle andre. Altså. Så er man på arbejde, og så nogle er man konkurrenter med, nogle bliver man venner med. Det er ligesom alle andre relationer, man har i livet. Så ja, det er ret sindssygt. Det har jeg ikke regnet med, at Roland fra Fyn, han skulle rende rundt og lege med de drenge. Det her. Hvad nu, hvis man bliver uvenner? Sådan det sker jo. Kan det ske? Ja, det kan sagtens ske. Hvad gør man så? Jeg gad sgu ikke at blive uvenner med dig. Jeg vil hellere blive uvenner med The Rock end dig. Det siger jeg til dig lige ud. Ja, det vil jeg faktisk også.
Han er en rigtig god mand, The Rock. Ja. Det er han sgu. Men hvad gør man, Roland, i sådan en situation, hvis du er uvenner med en, og så skal du så spille over for ham, eller ved siden af ham? Eller? Så Tager man bider lige jeg mig i tungen, og så ringer han til min agent og siger, hvad fanden skal jeg gøre her? Og så siger han, du skal slappe af. Der er mange kameler, man må sluge nogle gange, ikke? Du ved. Altså, nu har jeg jo, altså jeg har noget temperament, og det lever også af med mig nogle gange, men ja, jeg bliver meget bedre til at styre det. Altså, vi har jo et overordnet mål i den sidste ende, så jeg synes sgu, jeg er meget god til at lægge min personlige agenda til siden, og så gå efter målet. Altså, det er jo ligesom det, man er der for, ikke? Ja. Så det må man holde for øje. Ja. Så må man lægge lidt stolthed og noget andet til side. Ikke? Det, igen, som jeg sagde til dig før, det er lidt ligesom at være en prostitueret. Ja. Det er det jo. Altså, når man skal, jeg føler nogle gange, at jeg laver mere skuespil bag kameraet, end jeg gør foran. Altså, fordi det er et game, man skal spille, ikke? Og specielt i udlandet, der er meget sådan noget falsk høflighed, ikke? Så det er jeg ikke så god til. Ja. Du har lavet, jeg ved ikke om mine facts er i orden, men næsten 20 film. Kan det passe? Kan du huske det? Jeg tror faktisk, det er 30. Puha. Skal vi spørge din agent? Det kan vi google. Jeg tror, det er næsten op på 30. Er det op på 30? Ja, det tror jeg. Hvis vi tæller nogle kortfilm med. Kortfilm. Ja. Har du sådan specifik en film, du havde sådan den fedeste oplevelse? Eller? Jamen, der har været fedt. Hvis jeg skal trække den nu, så vil jeg sige, at den er The Northwater. Jeg har lavet den serie, der er på Danmarks Radio, hvor jeg var oppe på Nordpolen. Ja. Først på Svalbard, og så sejlede vi endnu længere op. Er det ikke den kom ud for 2 år siden eller sådan noget? Eller? Var det ikke sidste år? Sidste år? Ja. Okay. I Danmark var den uge sidste år, ja. Okay. Man kan stadigvæk se den der. Det var en syg oplevelse. Det var syg oplevelse? Ja, det var det. Altså, vi var 3 både helt op nordpå, der er aldrig nogensinde nogen, der har filmet så højt før. Så alt, hvad vi gjorde, det var faktisk, vi skrev historie. Gik vi ud på isen og spille fodbold, så var vi de første mennesker i verden, der spille fodbold på den breddegrad. Jeg faldt og slog mig, jeg var den første skuespiller i verden, der kom til skade på den breddegrad. Altså, vi kunne hele tiden finde på at lave nogle nye rekorder. Ikke? Det var ret vildt. Isbjørnene på cykel kom ombord på vores skib hver dag, og hvalros, der kom op midt i sættet, og store stykker is, der brækkede af, og så drev vi til havs, og måtte de hente os, og vi havde vagter med, der skulle passe på, at isbjørnen ikke kom tæt på os. Og sådan. Det var ret val, der kom op. Jeg sat og... Hvor længe var I der, Roland? Der var vi i 4 uger. Det var sådan, at en satellitten, den virkede en halv time om dagen. Ingen mobiltelefoner, noget som helst. Det var fedt. Det var også dejligt lidt, ikke? At komme lidt væk fra... Jo, det var det faktisk. Det lærer man en masse af. Nu bliver jeg nødt til lige at gå og lave mit Zoom-kald. Ja. Det er åben på. Helt sikkert. Vi venter her. Ja, gør det. Uden filter. Nå, de her. Hvordan var mødet, bror? Ja, det gik godt. Det gik lidt som planlagt. Det gik så planlagt? Ja, det gjorde det. Det er dejligt. Fedt, mand. Jeg savner dig. Godt møde. Ja. Men det er også luksus for os, Roland, fordi så giver du os lidt, så går du ud, så har vi tænketid. Ja, okay. Så sidder vi og tænker. Fordi ærligt talt, ikke, bror? Vi gider ikke så snakke om de fortid, bror, mand. Ærligt talt. Hånd på hjertet, vi vil gerne snakke om Roland. Nå, men vel vi 2 sekunder, jeg vil gerne give dig det her. Nå ja, det er jo ikke dårligt ment. Fra fortiden til nu. Nå ja, men det er bare det, hvad der du lavede i fortiden og sådan noget. Fuck det der. Det har jeg også fortalt mange gange, ikke? Ja, bror. Får du tip nogle gange? Ja, altså, det er, hvad det er, ikke? Altså, vi er dem, vi er, og det gælder om hele livet at få det bedste ud af, at de kroppe nogle gange er blevet givet for fødslen, ikke? Og en gang så gik man rundt og skammede sig over noget, man havde lavet. Nu har jeg ventet om, at nu prøver at bruge det til noget konstruktivt og kreativt. Først så lavede jeg projekter for børn, hvor jeg fik knægt ud af bander og sådan ting, ikke? Og nu har jeg omsat det til at skabe en filmkarriere. Så det kan jeg godt lide at arbejde med, at mange gange de ting, du tror, du arbejder mod dig, dem kan du vinde om og få til at arbejde for dig. Så det gælder på, det er et mindset, man skal have, ikke? Du ved, det er der mange, der fatter noget af. De går og slår sig selv oven i hovedet med den samme ting hele tiden, og så kommer de ikke nogen steder i livet. Så det er jo, hvad det er. Og jeg altså, der er mange ting, jeg gerne vil have lavet anderledes, men og alt det, når jeg sidder her i dag, så er det, hvad det er, og jeg har brugt det til det bedste, og jeg er rimelig godt tilfreds og glad, hvor jeg er lige nu. Så det er ikke noget, jeg skammer mig over, jo. Det er rigtig fedt, du siger, at man faktisk skal bruge det. Det, du bliver dumpet i hovedet, brug det til noget godt, ikke? Ja. Fik jeg overhovedet spurgt dig, Roland, var det et godt møde? Det var rigtig godt møde. Ja, det var selvsygt, mand. Det var rigtig godt. Selvsygt. Tillykke i godsøjne, hvis det er tillykke. Ja, men det er faktisk... Det er det der med nogle gange, altså når de laver Hollywood-film, de har det mange gange med at præsentere karakterer meget sort og hvidt. Altså skurken er ond, og den gode er god. Og jeg kan rigtig godt lide at lege med, at man putter lidt sympati ind i skurken også. Så når man godt kan lide ham, så når han så gør det ondt, så bliver det værre.
Du ved, så og gode mennesker kan godt gøre dårlige ting, og dårlige mennesker kan godt lave gode ting. Sådan er vi som mennesker, ikke? Du ved, der er ikke nogen, der er fuldkommen og perfekte. Og det kan jeg godt lide at arbejde med i karakterer. Og det skal jeg altid slå lidt med, når de laver Hollywood-manuskripter. Der er igen, da vi snakker om det med stil i at lave film, ikke? Du ved, de har jo den der stil, hvor det er meget sort og hvidt. Og det synes jeg godt kan blive kedeligt nogle gange og forudsigeligt. Så det var det møde gik ud på. At jeg prøver at få lagt noget mere dybde ind i min karakter, og nogle flere lag i ham, ikke? Du ved. Så det bliver mere interessant at se på. Så det er ikke bare en skurk, der kommer ind og gør onde ting hele tiden. Roland, er der altid plads til udvikling? Altid. Og det stopper aldrig. Og det skal man huske. Det er derfor, jeg har det sådan lidt stramt med, hvis der er nogen, der har fundet sandheden. Fordi den ændrer sig. Jorden ændrer sig. Ja, men jeg har det stramt med religion for eksempel. Fordi der er en regel for alt. Altså, jeg har ikke brug for sådan en tyk bog til at fortælle mig, hvad jeg skal spise, gå i tøj, og hvad jeg skal høre musik og alt. Det har jeg ikke brug for. I bund og grund, så kan jeg koge al religion ned til et ord. Næste kærlighed. Men når folk de skal have regler for alt. Jeg kan godt forstå, at der er nogen, der fungerer bedre med regler. Det er jo fordi, de ikke er selvstændige, kreative, tænkende mennesker. Og hvis de fungerer godt med reglerne, så lad dem følge reglerne. Men det gør jeg ikke. Jeg er sat her på jorden for at teste reglerne. Og bryde reglerne. Og det synes jeg er meget vigtigt. Ellers så udvikler vi os ikke som menneske. Så står vi jo stille. Hvis man har fundet en endegyldig sandhed, hvad så er vi her så for? Forstår du? Det skal testes. Alt skal testes. Alt skal prøves af. Og det er også det, man udvikler sig som menneske og som person. Og det er jo det, jeg hele tiden gør, når jeg er en ny dreng i klassen og rejser ud i verden. Så bliver jeg hele tiden testet på mange forskellige måder. Man skal altid flygte fra dem, der har fundet sandheden. Og følge dem, der søger den. Alt, der i bevægelse, universet bevæger sig ud og ind. Vejret ændrer sig hele tiden. Alt det ændrer sig konstant. Og der er mange mennesker, der som ikke vil ændre sig. Selv de mennesker, de ændrer sig også. Der er jo folk, som man er vokset op med, og du ved, så på et tidspunkt så har man ikke rigtig noget til fælles mere, fordi så ændrer man sig i forskellige retninger. Du ved. Alting er udvikling hele tiden, og det skal man embrace og tage til sig. Fordi det er sådan verdens cyklus er. Det er ligesom, da jeg tog med at svømme i dag, ikke, du ved. Og teste sig selv. Det gjorde det godt, jeg er stolt af jer. Fedt, men det er igen ikke, altså jeg har sådan en filosofi om, at man skal igennem, det skal gøre ondt før det, man ved, hvornår det gør godt. Man skal have været nede, før man ved, hvordan det er at være op. Altså der er hele tiden, alt er i bevægelse, alt er en dynamik, der foregår omkring os. Og det tror jeg, der er mange, der ikke er. Vi er jo indrettet, vi er jo dogne natur. Altså prøv at lægge alle opfindelser, vi laver, er noget for at gøre livet nemmere. Så vi er dogne natur. Men der sker ikke noget, hvis vi bliver i vores comfort zone. Hvis vi bare sidder hjemme og sapper fjernsyn, så sker der ikke noget. Altså, men der er mange, der siger, du har også været heldig. Ja, jeg har været heldig med mange ting, men jeg går også ud og leder efter heldigt. Jeg sidder ikke og venter på, at det kommer til mig. Så jeg opsøger heldigt, og får mange rap over næsen undervejs. Og jeg ser det ikke som, altså rap over næsen, det er erfaringer, som man skal tage med, som det gælder om at lære noget af det modstand, man har haft, og de røvture, man har haft. Du er først en failure, når du stopper med at prøve. Så man skal hele tiden være opsat på, at tingene kan ændre sig, og der kan ske nye ting, og du kan opdage nye ting. Og de regler, der er sat, det er ikke altid, de gælder for alt. Altså Newton, da han opfandt spaltede elektroner, opfandt lyset, det var fordi han ikke vidste en eller anden formel, som der var. Den kendte han ikke ordentligt. Og så bum, så har vi lys lige pludselig. Ikke, du ved. Alle de store opfindelser, de kommer tit ud af noget tilfældigt. Viagra. Det var også noget, det var slet ikke mindet på, det var også noget, der kom op for satan. Har du prøvet den der pille? Ja. Hey man, hvad sker der ikke? Og det sker jo, fordi man er åben og modtagelig for det, og man er åben for, at der er ikke noget, der er endegyldigt. Der er ikke en regel, der bare gælder for evigt. Men har du nogensinde fået en rolle, eller taget en rolle, eller fået en manuskript, som har været over din grænse? Ja, for dem søger jeg lidt. Det er det, der drejer sig om. Okay. Det drejer sig om, altså, jeg fandt hurtigt ud af, når man laver skuespil, at man kan ikke snyde folk på lærret. Du kan mærke, hvis der er en dårlig skuespil, og det nogle skuespil, hvis du er oppe i dit hoved, så kan folk ikke mærke dig. Når man laver skuespil, så skal du formidle følelser, så du skal ned i maven. Og det vil sige, at jeg læser selvfølgelig alle manuskripterne og lærer dem, men når det så er gjort, så lægger jeg dem væk, og så prøver jeg sådan lidt at glemme det, og så kommer det sådan intuitivt fra maven af. Så det er sådan, altså jeg lader instinctet rule, altså, og så stoler jeg på, at jeg kan gøre det. Og nogle gange så skal man ud på tørn is, hvor det er farligt, og sådan noget, det er så der, man imponerer sig selv, og det er der, man så udvider sit repertoire. Det er det med, at man er ud af komfortzonen hele tiden. Så altså, når jeg laver de store Hollywood-film, så får jeg ikke som regel ikke lov til at udforske ting, jeg ikke har lavet før. For der er sådan store budgetter på det. Men når jeg laver andre film, europæiske film eller danske film, så får jeg tit lov til at spille noget andet.
Og tit ofte så er det intimiderende, men som har sagt A, må man sige B, ikke? Jeg fungerer faktisk godt under pres. Det tror jeg faktisk mange af os gør. Det er også det med frygt. Altså frygten er faktisk din ven. Hvis du ikke er bange, så er du ikke skarp. Altså, hvis du går ind i en boksering, og det er du ved, du kan klare, så er du ikke lige så hurtig, som hvis du er bange for at få en på skallen. Altså, der er lige meget, hvad vi møder lige, så er der 3 muligheder, ikke? At du kan flygte. Hvis du møder en bjørn ude i en skov, så kan du flygte fra den, så ender den og spiser dig. Du kan panik og fryse, så spiser den dig. Så det eneste mulighed, du har, det er faktisk at kæmpe. Og hvis du har frygt med dig, så er du hurtigere, og du tænker hurtigt. Så hvis man er lidt nervøs, når man går ind og skal lave noget, men man har fighteren med, så bliver man god. Så en blanding af frygt og en... Frygten er din ven, og den vil være der hele dit liv. Den vil altid være der, så du skal lære at blive venner med den. Og så vil den hjælpe dig. Så bliver det en fordel, når du har frygten med dig, men du også har fighteren med dig. Så den der siger, jeg frygter ikke noget, det ville pik. De er dumme. Du så Oscars. Så du Oscars? Var du derovre i år? Nej, ikke i år. Du var der ikke? Nej. Du har været der før. Jeg har været der i 2017. Du har været der i 2017? Jeg fik det bedste ud af det, da jeg var derovre. De forsøgte jo, der er 2 rygeløber. Så da jeg kom ind der til at starte med, så deler de folk i 2. Så de store stjerner, de går ind foran alle kameraerne, og de andre, de går sådan lidt bagved. Og så jeg sagde, du skal ind mig og sige, nej, det skal jeg ikke. Og jeg var lige kommet dagen i forvejen, skulle du huske at sætte i forhør i 4 timer, og sådan noget, før de ville lukke mig ind. Ja. Og de andre er ved, der lang tid, så jeg sagde, kraftedeme ikke den anden vej der. Altså, jeg sagde, fuck, så gik jeg bare ind i det, og så stop, sagde han. Så stod jeg der, så var der sådan en forhæng, og så kunne jeg se, så gik han hen til den vagt, og så stod jeg og pegede på mig, og så stod jeg, fuck, hvad sker der? Så kiggede jeg det der forhæng, og så wow, så stod der 500 fotografer, ikke? Så kom ham vagten hen mod mig, og tænkte, fuck it. Så gik jeg bare ud. Så gik jeg ud, så var der ikke en eneste, der tog et billede. Så stod jeg lidt, fuck! Og vagten, han stod hen, han turde ikke gå ud på en rødløber, og så sagde, have you heard? Land of mine is gonna win everything. Så røg jeg ned igennem rødløberne, og så måtte jeg hostle mig til en masse interviews, du ved. Ja. Så jeg snakker tysk også, du ved. Så der var Rai Uno, og så begyndte jeg at snakke tysk til dem. Du snakker du tysk, Rai? Ja, jeg snakker tysk. Okay. Så fik jeg fedtet mig ind i Rai Uno-interview, og så var jeg lige blevet spanjol og min mor. Så jeg var med i 7-8 interviews, og så til allersidst, så kom jeg på Steinmetz på TV2, han stod helt nede inde der. Og han ville sige, der var en dansker, så var jeg hen og snakke med ham der, og der havde jeg rimelig stress over, jeg står hele tiden og kigger sådan der over skulderen, for det er den vagt, der han fulgte sådan med. Ja, jeg vil gerne have fat i Jeg fik dem. også nogle andre fra den anden, fik jeg med, og sagde, de er også from Land of Mine, så fik jeg 2 af de tyske drenge med ind på den der røde løber. Og så fik vi lavet det, så fik vi fuld valuta på pengene. Fedt, mand. Så er der nogen, der har private assistenter og sådan ting, det kunne jeg også godt bruge, men der er ikke noget endnu. Så jeg kan godt forstå, at der er nogen, der godt kan miste sig selv i det der, og hvis man hele tiden... I Hollywood, der har de meget med at praise dig, når du er på, ikke? Hvor er du god, hvor er du dygtig, du får... Også uanset om du ikke er god. Ja. Der er ikke nogen, der tør at gå imod. Altså, assistenterne har en assistent, så hvis der er en assistent laver en fejl, så fyrer han sin assistent, så får han skylden for det. Der er ikke nogen, der tør tage ansvar for noget. Det hele er meget sådan on stake, ikke? Så man skyder bare skylden videre på hinanden. Ja, det er derfor, jeg siger, at jeg laver mere skuespil bag kameraet, end jeg gør foran nogen. Roland, jeg ved ikke, om du vil komme med din take på det, men hvad synes du om det der Will Smith, Chris Rock, Will Smith gav ham en flad? Hvad vil du gøre i den der synes? Jeg synes, at Will Smith, han er blevet played af hans hustru. Mamma. Ja, altså, jeg har ondt af ham. Ved du, hvad de siger? De siger, Tupac er ikke død. Hvad sker der her? Nej, vent. Hvad er det her for noget? Tupac er ikke død. Men vi sidder med Roland, bror. Vent, Roland. De siger, at Tupac ikke er død. Hvem siger det? Ja, hvem siger det? Hvem er de? Ja. Illuminati? Ja. Kom, sig det færdigt. Tupac er ikke død. Ved du hvorfor? Tupac eller Tupac? Tupac er ikke død på grund af, at han skulle stikke af fra Jada. Nå, det tror jeg på. Så var der hold i det. Jeg ved, hvad fanden er det også, hun får ham til at sidde og græde på tv, og over hun har været utro. Og han er ikke var mand nok, var der for hende og sådan nogle ting, og så ikke det. Og så sidder de ved det der bord, og så siger han det der, og så kigger han over på sin hustru, og så kan han se, at hun bliver fornøjet, og så føler han, nu skal jeg stå op for min kone, og så går han op, og så gør han det, ikke? Altså, den ligger på hende, hvis du spørger mig. Ja. Men han skulle ikke have gjort det. Han skulle have lavet en diss-sang til ham, eller et eller andet bagefter, ikke? Du ved, altså, blive i sit felt og blive i sin zone, hvor han hører til. Det var... Har du set Denzel Washington? Ja. Er du fan af ham? Ja. Hvem er du ellers fan Ja, hvem er de? Denzel er en af dem, som jeg rigtig godt kan at arbejde med. Det er helt sikkert. Vi er tilfældigvis på det samme bureau over i USA. Okay. Jeg mødte ham ikke. Jeg gik forbi ham en gang, hvor han satte på kontor. Så sagde han ligesom, vi sad, så satte der 8 damer rundt derovre, og så satte han underholdt. Og de skreg og grinede hele tiden. Jeg var lige, hvis det er god dem, det gjorde jeg ikke. Det skulle jeg faktisk have gjort.
Denzel kan jeg godt arbejde med. Jeg kan også godt arbejde med Leonardo DiCaprio. Jeg har sådan en liste faktisk, som jeg lavede på et tidspunkt. Der var en, der spurgte mig. Og jeg har faktisk fået krydset nogle af dem af på den der liste. Har du det? Ja. Fedt, mand. Hvordan føles det, Roland? Det føles det sygt, ikke? Ja. Altså. Men Liam Neeson har altid været min mors yndlingsskuespiller. Så da jeg stod med ham på sættet første gang, så jeg blev nødt til at have en selfie med dig. Sendte den til min mor. Så hun sagde, what the? Ej, hvor fedt. Det var fedt. Altså, Nice. er der noget, jeg skulle sige til ham, skriver så til. Jeg bare skriver, jeg er hans største fan, og altid beundrer en film. Så Fik du ham ikke til at sige, I will find you? I will find you, and I will kill you. No matter where you are, I will chase you down, I will find you, and I will kill you. Send you home in a box. Hvad er det næste? Ja, det er et godt spørgsmål. Det er det næste? Jeg ved ikke, hvad universet har for mig. Jeg er klar på lidt af hvert. Altså, jeg tror, at... jeg har sagt det før. Jeg kunne godt tænke mig at arbejde om bag kameraet. Jeg vil gerne instruere. Jeg kan godt lide at fortælle historier, men jeg er ikke så god til at være kendt. Fordi... Altså, hvad mener du, at du ikke men altså, og specielt i de her tider, ikke, hvor alle øjne de er på en, ikke, du ved, og der bliver kørt heksejagt på mænd. Og der står jeg jo i forreste række. Et eller andet sted, ikke, du ved. Og det kan godt være lidt irriterende nogle gange. Man kan ikke rigtig få lov til at være sig selv. Det er også det, jeg godt vil chill med jagten, men der kan man mere... Men Roland, jeg forstår ikke, hvorfor de er sådan, hvis man har haft en fortid, det er min fortid, lad den fucking ligge. Jeg er her nu. Ja. Men er det Danmark eller USA, der på dig? I Danmark, der har vi sgu en anden tendens til, at vi vil have folk med nakken. Det er det er en mærkelig ærgerligt, tendens. Altså, hvis jeg møder etnisk danskere, og de ser mig, så er det ham skuespiller. Ikke kig. Han skal ikke tro, han ikke kigge på ham. Hvor hvis jeg møder en shabab, siger, du er en fed skuespiller! Kan du komme med i en Hollywood-film? Nej, du kan ikke. Jeg kan spille, kan du spille? Jeg kan spille alt. Kan du spille busse? Nej, hvad skal du? Skal du ikke spille busse? Så kan du sgu da ikke spille alt, mand! Så er der kæft med at sige, at de er alle sammen står hjemme på en spejler i deres små vinger og øver på linje, ikke det ved. Hvordan bliver du skuespiller, man siger? Du er skuespiller. Det er bare ikke særlig god. Der er rigtig mange af, og der er også, altså alle rapperne, de vil også gerne være skuespillere, ikke? Ja. Det er også en persona, de fleste af dem har op at køre et eller andet sted, men de har bare kun den ene rolle. Og det er hvad ham den... Wannabe gangster. The bad boy. Så lå helt piger død. Så hold nu kæft, mand. Det er Danmark. Slap nu af. Altså, jeg vil sige, at det der rap game, det skulle blive noget uinteressant. Pigerne overtog for nogle år siden med Cardi B og sådan noget der, men det er også blevet kedeligt nu, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Det giver mig ikke noget mere, som det gjorde engang i hiphop. Jeg har jo mine rødder i hiphop, ikke? Altså, det var også en af årsagerne til, at jeg faktisk blev kriminel, fordi jeg blev mobbet med hiphop. Dengang der var det jo totalt umoderne. Når jeg gik med kasketter, så mobbede de mig med det, ikke? De kaldte mig Roland Rap, så smed de brød efter mig. Hvad siger en anden? Rap. Og så måtte jeg jo lære at slå fra mig. Så det har jeg kæmpet for i mange år, ikke? Du ved, at det var ikke anerkendt. Og nu er det bare blevet gennemknippet og pop, ikke? Fuldstændig. Altså dengang, når jeg hørte hiphop, dengang East Coast, West Coast, så var det jo ligesom at høre en podcast i dag, ikke? Hvor jeg kunne få nogle nyheder uden om de gængse medier. Altså høre noget om de hoods, de var ikke, fordi der rappede folk om deres liv. Eller også havde de en gimmick, der var til at gennemskue. Og de havde en egen rap-stil, de havde samme sound, og nu så lyder det bare helt ens. Når en der lavede et hit, og så kopierer alle ham. Der er ikke nogen... flow, alt, de kopierer bare alt. Og jeg savner lidt det der, de kigger ind i sig selv, og kommer ind nogle steder, hvor det gør ondt og farligt. Men jeg tror også, det har meget med nutidens ungdom at gøre. Ja. Fordi meget er, hvis de hopper på den her trend, så er det et trend. Ja. Magten ligger lidt hos ungdommen. Ja. Det er lidt stort at kalde det en magt, men du ved... Udviklingen ligger hos dem, ikke? Det er dem, der skal tage det til det næste skridt, Jamen, det står lidt stille. Det er også, tingene har også ændret sig meget, ikke? Du ved, altså en gang, når man var en stjerne, så havde man en levetid på 10 år. Nu har man en på 1 eller 2 år. Det går stærkt. Folk de konsumerer hurtigt, ikke? De så opsuger så ud med næste dag. Folk er ikke fans mere, de følger. Og de vender hurtigt tommeltotten ned. Altså, sådan gælder det også i filmbranchen. Altså, du er ikke sikkert noget, fordi du har lavet en stor film, hvis du altså, det vil folk skide på. I gamle dage, så kunne Al Pacino og Robert De Niro, de kunne sælge fuld hus i en biograf. Det kan de jo ikke mere. Altså, gamen har ændret sig på den måde, det går stærkt. Og det også efter at de streamingtjenester kommer ind, så konsumerer man flere skuespillere, og vi ser så meget lort. Der bliver lavet så meget fucking lort i disse dage, og folk de sluger det. Det er ligesom McDonald's. Altså, man ved godt, det lort, at folk går ned og æder det alligevel. Altså, fordi de ved, hvad det er, og det føles bekvemt og hjemligt på en eller anden måde, ikke? Så jeg synes, der er, altså, kernen i kunst, den er blevet sådan lidt fake, og det er også i takt med, at vi har fået reality-stjerner. Altså, du kan blive kendt på ikke at kunne noget. Så alle de har sådan, så kan jeg også blive det, du ved. Så de har et andet forhold til det. Og reality-stjerner lukker folk ind,
bag facaden. Og det burde man jo ikke som skuespiller. Så kunne man helst ikke lave sådan noget, som jeg selv laver nu. Men nu er jeg heldigvis ikke skuespiller. Ja, men det er ikke reality, bro. Nej, det er ikke reality. Det er derfor, Det her, jeg det er siger uden til dig, vi filter. skal ikke være influencer. Jeg siger heller ikke, vi er influencer. Det er uden filter. Roland, hvad mener du? Det er gang Det shit. er, men det er fint nok med influencer. Det er fordi, der har en indflydelse på noget. Ja. Og man har jo også et ansvar, når man har et publikum, der følger en. Det har jeg også et eller andet sted. Men det er ikke min opgave at opdrage folks børn. Altså, så må de slå væk, ikke? Du ved, altså, og det er heller ikke jeres opgave. Altså, det vigtigste er, at man har sig selv med i det, og det vigtigste er, at man er ægte. Og jeg tror, der er mange mennesker, de igen taber sig selv, når de skal være alle mulige ting, og de opdækker sådan en persona. Ligesom der er mange, hvis du fortæller dem samme løgn mange gange nok, så begynder du selv at tro på den, ikke? Og til lige pludselig bliver det en virkelighed for dig. Jeg tror, i dag er det svært at være sig selv. Man må ikke rigtig være sig selv, for folk er jo krænkelsesparat hele tiden, ikke? Du ved? Så vi har sådan en høflighedsfacade på. Hvordan skal du nogensinde lære dig selv at kende, hvis ikke du kan få lov til at lave fejl? Hvis ikke du kan få lov til at skære ud en gang imellem og være idioter, så skal nogen der fortælle dig, at du er idioter. Det er okay, og så videre derfra. Nu er det der, hvis du skærer ud, så er du færdig, så bliver du slagtet, ikke? Altså, alle har paraden op, alle går rundt med facader. Det er svært at mærke folk. Og det er faktisk det eneste, jeg leder efter, har jeg opdaget. Det eneste, jeg leder efter, det er folk, der er ægte. Folk, der tør at smide paraderne og være ærlige og ægte. Og Roland, Roland, lav en podcast, bror. Den vil slå igen. Roland, du skal til Atlanta her snart. Ja. 3 albums. 3 Atlanta. albums, du kun må lytte til, imens du skal lave dit arbejde derovre. Det bliver kraftigt svært. Kom så, jeg ved, du har nogen liggende. Jamen, skal det være sådan en old school? Altså, Du kører bare noget. jeg har mange, altså, men hvor skal jeg starte hen? Du var kun til 3. Kun Måske til se tre artister. Nej, giv ham albums. Ja. Jamen, The Chronic med Dr. Dre. Goddamn. Den rykker ret godt for mig. Og så Soundgarden. Det kan jeg også godt lide. Hvad er det? Det er rockmusik. Det er rock. The White Man's... Jeg har en shabab her forleden, Roland. Jeg møder ham. Så, han er blevet body, ikke? Han er trænet. John, bro, hvad sker der? Han siger, det er rockmusik. Jeg sagde altså, hvad mener han? siger, bro, rockmusik giver dig en helt anden følelse, når du er oppe at træne. Ja. Er det rigtigt? Jeg bruger musik rigtig meget til stemnings... det gør alle folk faktisk, hvis I tænker over det. Ja. Musik, det kan virkelig skabe en eller anden stemning for en. Jeg bruger det, når jeg læser mine replikker, jeg bruger det til, når jeg træner, og jeg bruger det til at komme i forskellige sindstemninger med. Der er musik meget effektivt. Jeg kan godt lide, at der er meget, at det er grime-rap nu, så det er meget sådan filmisk musik. Det er sådan nogle filmflader og sådan noget, de bruger indover det. Det kan jeg meget godt lide. Jeg kan godt forstå, hvad han mener med rockmusik. Man bliver sådan lidt aggressiv af det, og man bliver sådan lidt opstemt og får lyst til at smage nogle ting. Du mangler sidste album. Ja, sidste album. Sidste album, så skal vi... Hvad skal vi så over i? For at dele nogle genre. Så jeg lytter meget til den her Pete and Bass. Du skal skule os nu, bro. Ja, det skal jeg. Det er 72-årige grime rapper fra London. Okay. Og de blev lidt ved et tilfælde. De 2 gamle gangster. Og den ene barnebarn, hun drillede hendes bedstefar ved at sætte radioen ind på Grime-kanalen. Han kunne finde ud af at sætte den tilbage. Så han begyndte at lytte til Grime. Så når hun kom ind i bilen, så begyndte at sætte rap til hende. Så sagde han, bedstefar, you got fucking bars. Og så tog de op til en af DJ Fumes, som er sådan en, hvor man går ind og laver, og så dropper de nogle bar der, og så er deres karriere bare blået op. Det er de 2, jeg så på Instagram. Peter Bars, det er rigtigt. Fucking sej. Og så har den ene, han har en bare knuckle bokser, men han har så også spillet klaver, så han har tighteste flow. Men før det, jeg har set sådan en lille reactions-video, har I set det? Hvor vi ser noget, hvor sort mennesker til at lytte til Jim. Det er næsten det fedeste. Det er at se de der reaktioner. Det er rigtigt, det går op for, men det ikke. White boys, der var grime, og det var, dem kan jeg godt lide, dem får jeg optur. Okay, jeg glæder mig til det her. Din yndlingsserie? Sopranos. Det var lidt. Ja, men har du set Game of Thrones? Ja. Hvad synes du? Jeg synes, det er okay. Altså, Verdenen? Ja, universet og sådan noget, det er vildt spændende, det er vildt fedt lavet. Jeg kan rigtig godt lide fantasy-genren. Det kan Squid Game? Ja, jeg gik kold i den. Jeg gik kold i den, jeg kunne ikke... Hvorfor? Jeg ved sgu ikke, jeg synes, den gentager sig selv lige pludselig. Okay. Den har ikke... det var interessant lige i starten, ikke? Men når det så gik i gang med de der games, det så okay. mig. Snowfall? Har jeg ikke set? Puha. Det skal jeg gøre. Det synes Jeg siger Raised by Wolves lige nu. Raised by Wolves? Ja. Er du sådan en men nej, det er jeg faktisk ikke. Hvad? Nej, det er jeg ikke. Men nu, Amanda Collins, som spiller i den, hun er dansker, jeg kender hende. Jeg synes, hun spiller fucking godt. Det er på en anden måde nu, hvor jeg gerne selv varper mig bag kameraet. Så jeg ser filmen på en anden måde nu.
På historien og hvordan vi filmer, og hvad man kan gøre, hvad der er muligheder for at lave noget selv, ikke? Så du bagved, du ser den jeg ser bagved lidt ligesom anderledes. Ja. Okay. Også hvordan de bygger den op, og hvordan de udfolder et univers og sådan nogle ting, og så. Det leder faktisk også til at spørgsmål, Roland, nu hvor du selv er skuespiller, ikke? Når du sidder og ser en film, kommer du nogle gange til at sidde og tænke, gee, han gjorde det ikke godt i den der scene, det gør jeg kunne have gjort det på. Ja, ikke? Hele Det gør jeg næsten hele tiden. Og så, det fungerer ikke for mig mere, hvis jeg ser en gyserfilm med en dame, der render lige rundt ud i skoven, så det virker ikke, for jeg ved bare, der står en kop kaffe og en småkage lige bag ved bordet, ikke? Og en mattip. Det fungerer ikke mere for mig. Desværre det er blevet ødelagt lidt, kan man sige. Hvor lang tid tager en optagelse, altså en dags optagelse? Hvor lang tid? Jamen altså, når vi arbejder i udlandet, så har vi nogle gange 18 timers dag. Wow. Ja. 18 Kommer du på arbejde, kommer. Ja, ikke det der telefon på arbejde. Nej. Hvad lavede jeg på arbejde? Roland, sover du så hvad? 4 timer, 5 timer? Ja, nu kan jeg så ikke mere end det. Og de går ikke op i din søvn eller noget? De sådan, nu Der er bare... jo ikke overenskomster og sådan noget, nogle gange de lande, vi filmer i. Altså, jeg har filmet i Montenegro og i Budapest og sådan nogle steder. Der er jo ikke overenskomster i Danmark. De passer godt på os herhjemme. Ja. Det er både godt og skidt. Jeg kan godt lide lange dage, faktisk. Altså, fordi så får man filmer for at lave noget, og man er mere i karakteren, ikke? Fordi at sidde og vente, det er faktisk det hårdeste. Jeg plejer at sige til dem, at de siger, sorry Roland, you have to wait, når de skifter kamera over. Det kan godt tage lang tid nogle gange, det ved vi også med jeres mand, ikke? Det var med smil, bro. Det var med smil. Nej, så siger jeg, undskyld, så siger jeg, don't worry, it's the waiting you pay me for. The stunts I do for free. Altså, jeg kan godt lide, når der er smæk på. Det har jeg ikke nogen problemer med, faktisk. Laver du selv stunts? Ja. Nej, du gør jeg. Jo, det gør jeg. Så passer du ikke engang på dig selv, mand. Jo, det gør jeg. Jo. Jeg får ikke lov til at lave de sindssyge stunt, men så meget som muligt laver jeg det. Det er 100%. Hvilke film var der, som du har lavet, har der været sådan mest action? Der var jo Skyscraper, kan jeg huske. Ja. Men var den, der var ikke meget af stunts på den, eller? Nej, jeg falder ned fra bygningen der, du ved, men der skulle jeg hele sådan bare så falde ned, ikke, du ved, men det var 3 meter, og så kørte de kameraet op i stedet for. Og det var også af sikkerhedsårsager, ikke? Okay. Jeg havde ellers håbet på, at jeg skulle lave sådan en rigtig lang Du er så vild, Roland. Men det gjorde jeg ikke. Så har jeg haft nogle, hvor jeg kørte i bil og sådan noget, og så lavede de nogle ting i bil. Jeg kører ret godt bil. Ja, det har jeg set. Så valgte de at klippe det ud. Af nogle forskellige årsager, fordi at forsikringsselskabet må ikke se, at skuespillere sådan ikke kørte sådan der. Blev du irriteret? Ja, det gjorde jeg. Jeg har også lige den, som vi lige skyder nu, der har jeg har altid haft en ting med hestemand. Når du har sådan et schema, så siger du, kan du svømme? Ja. Kan du dykke? Ja. Kan du kampsport? Ja. Kan du ride? Ja. Kan du, ja. Og så lige til dag, så skulle jeg ride med en fucking hest, og jeg skulle galoppere, og så tænkte okay. Jeg kan faktisk ikke ride alligevel. Og så blev jeg spillet den fucking hest 2 gange, mand. Og jeg får stuet min fod en tråd ovenpå mig den ene gang også. Så jeg har sådan en ting med heste. Og så her den sidste ting, jeg har lavet, hvor jeg var i London, der kom jeg op, så skulle jeg ride på en hest igen. Og så tænkte jeg bare, fucking shit, mand. De der store dyr der. Og jeg har proppet lommerne med gulerødder og æbler og sådan noget. For at jeg skulle blive god med det, men så fik jeg lært at ride. Okay. Og sådan rimelig hurtigt. Og så har jeg sådan en scene, hvor der hvor jeg rider ind i en demonstration. Jeg starter sådan en riot på min hest, så rider en demonstration. Og så har jeg nogle stuntmænd, hvor jeg så lærer at dreje hesten, så den skubber til folk, og de bliver røvet ud til siden, og der er en, der hopper op på ryggen af mig, og hænger, så masker ham, og knæer. Og jeg slås på den der hest, ikke, du ved. Og jeg har øvet det i, jeg tror, jeg har været op i 35 gange, har jeg været på at øve det der med, og vi har lavet video af det og sådan nogle ting, jeg kan vise jer det senere. Og så da vi stod på sættet, så sagde jeg, ej, det er for farligt. Så sagde jeg, what? Så fanden snakker jeg? Ej, det er for farligt. Så jeg, hvad snakker jeg om? Jeg har gjort det 35 gange, altså. Og så er det for farligt nu. Men det er så fordi, der var asfalt den andre gang, der havde jeg gjort det på jord, ikke? Det blev jeg ret muggen over, skulle jeg sige. Så lavede vi sådan en kompromis. Hvor jeg lidt rundt, og så hoppede så blev det lidt mindre vildt. Kom ridende ind over. Det kom aldrig med, altså. Det var jeg pænt muggen over, også fordi jeg har brugt så mange timer på det, ikke? Men nu kan jeg sige, at jeg kan ride. Er du blackoutet før? Ja. Min allerførste store scene med Charlize Theron, som jeg har haft en crush på i mange år, og så stod jeg over for hende. Ved du, hvem det er? Nej. Det er hende, der har lavet den der film, kunne du huske Will Smith? Ja. Hvad hedder, er det ikke hende, som var med i... Focus. Hvad? Nej, ikke Focus. Den der for lang tid siden. Hitch? Du ved godt, hvem der er, når du siger hende. Hvis jeg ser hende, så ved jeg, hvem det er. Ja. Du gør. Hun var med... Ja, der var med i hvert fald. Hun var med i... Kunne du huske, da Will Smith var superhelt? Ja. Ja, han har været superhelt. Ja. Kok, hedder den ikke? Hancock. Ja. Ja. Så var der hende der Grisen. Ja. Drisen? Ja. Det er hende. Det er hende. Det er hende. Nå, ja!
Ja, hun er godt nok for vild, altså. Men så står jeg på det der sæt der, og vi er på sådan et ret fint hotel inde i Budapest, og det er min allerførste scene, og jeg har øvet de der replikker forfra og bagfra, og fra siden jeg kunne muligt. Så kommer jeg ind, og scenen er, hun står i baren, så kommer jeg ind, så stiller mig siden af, og vi er kærester i filmen. Men vi er undercover-kærester. Så tænder jeg et lighter for hende, og så skal scenen så starte. Så kommer der en anden pige der, Sofia Boutella, som har været danser for Madonna, også fucking lækker. Hun spillede The Mummy. Sofia Boutella, hun er også lækker. Hun kommer så ind og står på den anden side af mig. Og så kunne jeg ikke huske min linje. Gik jeg sort. Så siger jeg så, stop. Så kom her. Så prøv at vi synes, du er helt vildt fed. Og så prøv at guide mig op. Så siger jeg, bare fortsæt, du skal have en Monash Sautoir. Det vidste jeg heller ikke. Så jeg tænkte, hvad fanden snakker jeg nu? Nå, skyder sind igen. Så går jeg ned i baren, så siger jeg til bartenderen, skal jeg have en Monash Sautoir? Og så skræder de og griner. Så kommer jeg i tanke om, det er en trekant. Så jeg siger, fuck it. Så de skræder og så jeg tænker bare, fuck man, hvad gør jeg? Men okay, så okay, lad os en gang til forfra. Der står jo 500 mennesker rundt om og kigger på dig, ikke du ved? Og jeg tænkte, fuck. Og så stiller man i baren en gang til, kommer ind, så kigger på det, så kan jeg ikke huske min linje. Så kan jeg lige få en pause? Så siger jeg, okay. Så skal jeg på vej ud, så siger han, Roland. Så siger jeg, så vender jeg op. Så siger you lost something. Power nede på gulvet, så når jeg kigger. Så kigger jeg på det. You balls. Så kigger jeg på hende, så stod det, så siger that's not mine. Mine are shaved. These must be yours. Og så gik jeg Men så kom jeg tilbage, og så lavede jeg scenen, og så satte den i skabet. Ja. Og der lærte jeg mig det den dag, ikke? Du ved. Altså, du skal komme forberedt, men ikke for forberedt. Som jeg sagde til dig før, ikke? De skulle komme herfra, de blev instinktive spillere, og jeg skulle bare gå ind og eje det der fucking lokale der. Må man have for mig respekt, og så det hele det var sådan, ikke? Du ved. Så jeg ville lige tage noget vand i ansigtet og stå og kigge mig i spejlet, og så kom jeg ind, og så neglede jeg scenen bagefter. Må man godt gå blackout? Altså, er det... Nej, det må det ikke. Nej, vel? Det er da dybt forbudt. Hvad er no-go i Hollywood? Falsk høflighed er ikke no-go, vel? Nej, det er reglen. Der er mange ting, mand. Der er mange ting. Der er så mange ting, man skal passe på og gøre og sige, ikke? Som jeg siger til dig, det er svært at være sig selv. Må jeg spørge dig noget? Jeg kunne forestille mig, at du skal skrue lidt ned af dig selv. Meget. Når du er derovre. Ja, meget. Altså, jeg har altid fået det, jeg fylder meget, ikke? Og det skal jeg rigtig tænke mig rigtig meget over, når det er. Og det er lidt paradoks, ikke? Fordi de vil jo gerne have, at man fylder meget på laderen, men så bagefter, så skal man... Det er hvad det er. Det er et spil, når man skal lære spillereglerne. Altså, du laver mere skuespil bag kameraet, end du gør foran. Roland. Boys. Tusind tak. Jeg elsker dig. Tak fordi du fik lov til at... Det har været fucking hyggeligt. Jeg har nogle gæster, der også skal passes lidt, der sætter bag. Ja, lige præcis. Stangstiv, det er jo manageren. Jeg skal også være lidt brace. Vi starter med, jeg skal gå sådan der. Kig. Jeg skal gå sådan der. Det havde været sjovt, hvis han ikke var. Uden filter.